Godt. Vi går videre til næste. Den næste, det er Sara. Hun skriver, at Dale Mitchell trak sidste sæson store overskrifter, både på grund af sine mange mål, men også især på grund af sine mange udvisninger, som var 281 minutter i 52 kampe. Han blev kendt for at være slås, blandt andet med Aalborgs træner Jens Nielsen, og en udtalelse, I will beep kill you. Da I gentegner med ham, har I så lagt restriktioner ind med hans opførsel, skråstrej mange udvisningsminutter i kontrakten? Det er klart, at når man er så stor en profil, som Dale var i sidste sæson, jeg har jo rigtig gerne vil gentegne med de mange mål. Jeg har ikke ønsket at gentegne de mange udvisningsminutter. Dale er assisterende kaptajn til den her sæson. Jeg har i hvert fald selv mærket, og det tror jeg alle, der har set Odenses kampe indtil videre, har mærket, at han indtager en anden rolle i år. Og det kan jeg godt afsløre her. Det har været et kardinalpunkt for forhandlingerne med Dale, og han ved det godt. Det, man skal forstå med Dale, det er jo også, at det er en del af det, han bærer rundt på. Det er en del af hans DNA. Det er den måde, han er på. Det er også det, der gør, at han har så meget fart i skøjterne, og han scorer alle de mål. Det er den passion og vildskab, der ligger i at ville det her 1000%. Så jeg kan selvfølgelig også være bange for, at hvis man skruer for meget ned for det blus, så ser vi ikke de der knap 80 point, han lavede i sidste sæson. Men jeg synes allerede, han har vist stort ansvar, og han er godt klar over det. Og så tror jeg, vi alle sammen kender det der med, når tingene koger, så er der den der berømte usynlige stopknap, og den er der nogen, der har svært ved at finde end andre. Og den er jeg sikker på, at han bliver bedre til at kontrollere. Den kender vi vist alle sammen. Godt, så går vi videre til Jeppe. Jeppe siger, at du sagde sidste år i et interview, at Odenses budget indikerede, at I burde være i top 4, men at det glippede. Er Odenses spillerbudget det samme i år som sidste sæson, og indikerer det igen, at I skal i top 4? Du har delvis svaret på det, men... Jamen, jeg vil sige, at hvis de 10 hold havde set sådan ud, som de gjorde sidste år, så vil jeg også lidt mere skråsikkert sige, jamen så skal vi i top 4. Men det er klart, at når Rungsted kører det projekt, de gør, og med det hold, de har sat sammen, med det, der sker op i Aalborg, som bliver spændende at se, om det holder over en hel sæson, så vil jeg ikke bare sidde her fuldstændig ublut og så sige, jamen alt andet end top 4, det er en skandale. Vores hold og de midler, der bliver brugt på holdet, er næsten identisk med det, vi så sidste år. Ja, okay. Og så et budget, det er jo et budget, og det kan man nå til på mange måder. Jeg kan stå inden for det budget, som vi har, og måden, vi gør det på. Og hvad de andre klubber gør, og hvordan de skruer det sammen, det har jeg jo af god grund ikke nogen mulighed for at udtale mig om, fordi det ved kun de. Ja. Men jeg ser en sæson, som bliver benhård, og derfor så tænker jeg også med skadesudfordringer og med i forhold til, at trupperne komplette. Som udgangspunkt, så har vi en forventning om, at den trup, vi ser nu, det er den, vi kører med, selvfølgelig med de forbehold, der er, svingende resultater eller skader, eller hvad der nu kunne være. Men for eksempel en klub som Frederikshavn, jamen det spørger jo rigtig meget i kulissen. Kommer der flere, kommer der ikke flere? Så jeg tænker, at en god start på ligaen vil give nogle hold et rigtig godt rygstød. Og der satser vi på, at vi skal med nu her startende fra fredag. Fordi de point, der bliver samlet ind nu, jamen dem har man af god grund på kontoen. Men budgetmæssigt, der ligger vi inden for nogle marginalgrænser fuldstændig på samme måde som sidste år. Godt. Det vil sige, at der er faktisk ret mange åbne ender endnu, hvad det angår. Kan næsten regne ud? Jamen, jeg tror ikke, der er en eneste klubdirektør, der vil sidde og sige, at nu kører vi definitivt igennem med det her. Det er der ikke nogen, der kan. Og så er det jo også sådan med budgetter, at det er jo et skøn på, hvordan et år går. Og så ved man, at så er der andre ting, der går bedre end forventet, og nogle går dårligere end forventet. Og derfor så er man nødt til at have en eller anden vis form for ansvarlighed i forhold til det. Så jeg udelukker intet, hverken den ene eller den anden vej. Altid. Vi hopper videre til Henrik B., som spørger, vil det være muligt, at man en gang årligt holdt en fanfest, hvor spillerne kommer og snakker med fans under sådan lidt uformelle former? Vi kommer i hvert fald som minimum til at præsentere spillerne for vores fans. Altså, vi har en fanpræsentation for ejere, og vi har også en for vores kommercielle partnere. Jeg har faktisk en forventning om, at vi til vores sønderjyske kamp den 7. oktober, der laver vi en præsentation for fans. Jeg har ikke været her i så mange år, men jeg kan forstå, og der er faktisk mange, der taler om en fanfest, der var om sommeren. Og det ved jeg, det er noget af det, vi kigger på. Hvis vi får vores setup herude til at fungere, folk bakker op om de her initiativer, jamen hvis der også er opbakning til, at man i bund og grund på et eller andet tidspunkt i løbet af sæsonen kan få knaldet en god fest af, hvor man blander spillere og fans og øvrige interessenter, så bliver det ikke mig, der siger nej til en god fest. Jeg ved forresten, at der har været holdt sådan noget fanfest før i
Vojens, tror jeg, der var, hvor fans fra de forskellige klubber, der var nogle fans fra Tyskland op og deltage. Det kunne jo være glimrende at sætte sådan noget i gang igen. Ja, bestemt, og vi går også med en masse sjove tanker omkring, når vi nu skal huse Continental Cup med, med fanzone ude foran og sådan noget. Det er altid lidt tricky i Danmark midt november, hvad, hvad værd det vi bringer. Men vi vil rigtig gerne sætte ind på en god oplevelse, og jeg mener helt oprigtigt, som jeg startede med at sige, at for mig er åbenhed vigtigt, og det næste, det er involvering. Ja. For hvis man er involveret i noget, så er man også villig til at strække sig så langt, man kan, for at få tingene til at hænge sammen. Og der er ingen tvivl om, at det, der bliver vigtigt for Odense Bulldogs, både nu, men også i fremtiden, det er, at alle bakker op om det her projekt, kommer i hallen, støtter holdet, støtter initiativet, de initiativer, vi laver, fordi det giver os langt bedre mulighed for også at lægge de midler, der skal ned i spillertruppen, for at vi kan nå det hen, hvor vi rigtig gerne vil, og det er, at vi skal tilbage i en finale. Bliver det i år? Det ved vi ikke endnu, men det skal blive i den nærmeste fremtid. Godt. Udmærket. Vi hopper videre til den næste. Henrik J. siger, I har hentet Peter Johansson, som sidste år gik efter Fairplay-prisen med Frederikshavn. Hvordan falder det i hak med Dale Mitchell og jeres udmelding om en hurtig og aggressiv spillestil med en træner, der sætter disciplin i højsædet? Altså, jeg mener sagtens, man kan have en hurtig, aggressiv, også fysisk spillestil, uden nødvendigvis at sidde i boksen konstant. Så de to ting, synes jeg stadigvæk harmonerer. Men jeg vil også godt understrege, at skiftet på trænerprofilen, altså på i trænersædet, det er to vidt forskellige typer. Og det, vi også klart og tydeligt har været ude at sige, det er, at det, vi jagtede, det, vi gik efter, det var en profil, som var stærk på den kollektive og individuelle coaching-del. Og det er selvfølgelig også, at man får styr på blandt andet disciplinen. Og vi ønsker ikke at være det hold med flest udvisningsminutter. Du var lidt inde på det før, ja, da vi rundede Dale Mitchell. Og derfor så kan man sige, jamen, kan noget ishockeyhold i verden sige, at man ikke har en spiller, som spiller til grænsen, uanset om du har en træner, som går op i disciplin eller ej. Men jeg er ret sikker på, at det markerskab, der jo kommer til at være, både mellem Peter og Mitchell, og så i øvrigt alle de andre spillere, jamen, det er et krav fra trænerens side, at hvis Dale og alle andre skal bidrage til holdet, det gør man ikke ud fra udvisningsboksen. Så det ser jeg som helt logik i det. Super. Så siger Lars J., I fik sidste år en advarsel ved DU, som lyder, at disciplinærudvalget skal på den baggrund her med officielt advare Odense Bulldogs om, at skulle en sådan opførsel blive konstateret senere i denne sæson, vil udvalget indlede sag mod holdets leder, her er så skrevet i cheftræneren, for at bringe sporten i miskredit med de efterfølgende konsekvenser, dette må have, lyder det. Hvordan har I håndteret den sag, og her skriver han, jeg tænker på en episode under playoff i Herning? Jeg synes, man skal holde de to ting adskilt, når nu der bliver nævnt. Den her disciplinære sag, det er lige i starten af sæsonen, 1. oktober mod Frederikshavn. Og der har holdet sportsligt en off-day, og det er klart, at vi får en, synes jeg, fuldstændig øvrigt berettiget påtale for, at der var dele af den afvikling af kampen, hvis vi skal kalde det, som ikke var i orden. Og det har vi selvfølgelig taget de interne ting, der nu følger med sådan noget, det har vi selvfølgelig håndteret internt. Fordi hverken afviklingen på kampen eller det rygte, der følger med, når man opfører sig sådan på isen, det klæder ikke hverken spillerne, træneren eller Odense Bulldogs. Og det vil jeg sige igen, jeg udsteder ikke nogen garanti, uden at jeg kan stå inden for det 100%. Jeg kan bare sige, at det har jeg simpelthen ikke fantasi til at forestille mig, at det nogensinde kommer til at ske igen i Odense Bulldogs regi. Så bliver der nævnt en episode her omkring Herning. Vi havde en meget, meget tæt og meget, meget drabelig serie i kvartfinalen, som går i overtid i 7. kamp mod Herning. Og der vil jeg så sige, lige i den situation, der synes jeg, at der passer den ikke ind i sammenhængen. Fordi ja, der var herredyst nede på isen. Jeg tror, når spørgsmålet kommer, det er så bare min antagelse, men at der bliver refereret til, at Martin Larsen på et tidspunkt bruger nævnerne. Men der lå rigtig, rigtig meget forud for den episode. Det bortforklarer ikke og undskylder ikke Martins opførsel. Den har han også været ude at beklage. Men der var andre ting på begge sider fra begge hold, som gør, at det har ikke noget med den disciplinære sag at gøre fra 1. oktober. Og så skal vi huske, det er ishockey. Det er kontaktsport, og det skal vi ikke tage fra dem. Det er det, der gør, at folk kommer i hallen. Det er også lidt af det, vi gerne vil se ind imellem, må jeg nok indrømme. Vi hopper videre til det næste. Det er Mette, som spørger, kunne man få nogle arrangementer, hvor man eventuelt kunne invitere en person med til en mindre pris, hvis man har et sæsonkort? Det er en god måde at få folk, der ikke har været ishockey før, med til en kamp. Ja, jeg vil give to svar, så vil jeg sige, i Odense i hvert fald, der sætter vi rigtig, rigtig stor pris på vores sæsonkortholdere, og det tror jeg også, man gør i alle andre klubber. Så man vil også se i løbet af sæsonen, at vi tager initiativ til nogle helt specifikke tilbud til lige netop sæsonkortholderne.
Så er vi over i det andet, det her med nedsat pris, eller der kunne, man kunne også have spurgt, kunne man tage noget med gratis? En stor del af årsagen til, at vi har reduceret vores billetpriser med nogle steder 30%, nogle steder 40%, det er, at jeg mener også oprigtigt, hvis man ikke kan finde 70 kroner til at gå ud og få en oplevelse, som i bund og grund starter på weekendkampene kl. 18 og slutter kl. 22.45, så mener jeg også, at så bør man finde noget andet at gå til, fordi det kan vi ikke gøre billigere. Så jeg vil meget gerne i stedet for at pushe på, at ishockey det er noget, man går gratis til, fordi det er altså bagsiden af medaljen. Hvis vi vender folk til, at det er noget, de går gratis til, så får det ikke den effekt, det gerne skulle have. Så nu har vi skruet priserne ned, hvor vi mener, at alle kan være med. Så håber vi på med de andre initiativer, at folk bakker op. Og så kan jeg godt love, var det Mette hernede? Ja. Så kan jeg godt love Mette, at hvis man har sæsonkort hos Odense Bulldogs, så kommer der også noget til dem i løbet af sæsonen. Det tror jeg, hun er glad for at høre.